ist der mal lahm, så er så meget beskidt. Jamen, vi har travlt, fordi håndværkerne er ikke færdige og sådan. Altså, men det skal nok gå. Det skal nok gå, det er jeg sikker på. Især i natur, så er der selvfølgelig ret meget københavneri herovre. Så folk, de tror, de er smarte. Og alting skal gå så stærkt, og jeg synes bare, at tingene koster rigtig meget. Altså, alt er bare så dyrt. Jo, jeg kan snakke hele tiden, man kan også bare få noget for hånden.